Godt. Vi vil for et øjeblik igen vende tilbage til Steaua Stadion i Bukarest. Nu har vi nemlig nogle friske kommentarer til dagens kamp. Ja, jeg står her med den danske landstræner Sepp Piontek. Og Sepp, det var jo ellers en god start. Hvad gik der så galt? Ja, efter vi kommer meget tidligt foran 1-0, så er de selvfølgelig nødt at sætte, risikere alt. Og det gør de. De kommer med næsten alt spiller frem. Og så bliver vi presset sammen, og så kommer der en situation, hvor man lever en fejl. Og der er rumænerne gode til at udnytte bevægeligt og hurtigt. Der var vi 2-3 gange, var vi ikke rigtigt på plads, og så slår de til. Ja, det er selvfølgelig bitter. Det udefra så det ud som om, at vi spillede for defensivt, altså den bagerste kæde var for langt tilbage, men det var måske rumænernes fortjeneste. Nej, vores spil var helt klart. Vi har i hele oplæg altid her. Vi skal frem, vi skal holde dem væk, vi skal spille modstanders benhold. Det skyldes jo også, at vi kommer så tidligt foran, og vi har endnu 2-3 andre gode muligheder, hvor vi dem ikke selvfølgelig bruger chancen. Men at vi bliver presset så langt, det er skyldes modstander, som bare kaster sig voldsomt over os. Og der skal man ikke leve fejl. Der skal hver enkelt stå godt, og der knep de den med. Ne? Ja, for i den periode, der synes jeg, at vores midtbane var for tynd. Det blev spillet for nemt udenom dem. Ja, det kan være, at vi, der den har ikke spiller, som måske den Mikkel Laudrup-banen spiller frem elegant. Hvis han nu skal her forsøge at stoppe modstander, som kommer så voldsomt. Det er måske ikke hans spil, men hvis vi til ham ikke mere, så har vi ikke vores muligheder, vores elegante spil for denne side. Så det er begge hold forsøger alt, og dem, som sætter sig igennem, vinder til sidst. Ne? Sepp, bagude, det er det klart, at der skulle du satse, og det gjorde du også i anden halvleg. Men synes du alligevel ikke, at når vi ser på vores reservebænk, at der er for lidt at satse med? Nå ja, selvfølgelig, der var ikke det, jeg mener, de bedste 11, for det kamp var på ben fra starten, og det var vist det også, at vi i perioder står meget godt, men det skulle ikke være os i det, for det, vi har stået her og haft mange gange det, at vi har kvalificeret os, eller vi vandt de afgørende kampe. Nu mangler der altså i det hele set måske et point, som vi tabte i starten, og det er bitter, men i Rumænien det er svært, men alt det, hvad der bliver kørt, det må man indrømme, det er ikke let, men det vidste vi også. Sepp, resultatet i dag, jeg skal spørge dig, betyder det noget for dit fremtidige arbejde med DBU? Ej, det ved jeg ikke, altså. Normalt skulle jeg ikke en enkelt kamp afgøre, men selvfølgelig, at vi ikke er med til de TN, det kan for begge partner have noget at betyde eller sige. Så vi må nu komme over skuffelsen og over den bitterhed, at vi ikke er med. Og så må vi se, hvad der kommer for mig personligt ud af det. Det er ikke øjeblikket vigtigt, at vi tænker på, at fodbold går videre, at vi har nye udfordringerne og skal forsøge at tage dem op. Sepp, tror du på, at Vesttyskland sætter point til mod Wales? Altså, normalt tror jeg ikke på det, men på den anden side har Tyskland haft så mange gange også held, alt for meget held, at jeg ønsker dem i det, at de er uheldigt og tæber. Eller for uafgjort. Men tak skal du have, Sepp. Vi må jo komme igen alle sammen. Ja, men fodbold går videre. Det er fodboldspil. Man står ikke engang meget godt, og andre gange står man skidt, så der må vi over det. Ne? Sådan er det. Ja. Tak skal du have. Du skal over til dine spillere. Ja, tak.